Godt. Josef, prøv at høre. Der er valg. Og der er tre kandidater at vælge imellem. Hvem vil du stemme på? Er du med? Ja, jeg er med. Godt. Den første. Han er delvis lammet af polio. Han har for højt blodtryk. Han lider af blodmangel. Han har i det hele taget en perlerække af meget alvorlige sygdomme. Så lyver han, hvis det passer i hans kram. Og han spørger en astrolog til råds om det meste af sin politik. Han er sin kone utro, han kæderyger, og så drikker han alt for mange martinier. Næste, nummer to. Han er overvægtig. Han har allerede tabt tre valg. Han har haft en depression. Han har haft to hjertetilfælde. Han er helt umulig at arbejde sammen med, enrådig. Så ryger han cigarer non-stop. Og hver aften, inden han går i seng, så bæller han utrolige mængder af champagne, cognac, portvin, whisky, og så lige inden han sover. To sovepiller. Den sidste, mine damer her, nummer tre. Han er en højt dekoreret krigshelt. Han behandler kvinder med respekt, han elsker dyr, han ryger aldrig, og han drikker kun en enkelt øl en sjældent gang imellem. Josef, hvem vil du stemme på? Den sidste. Den sidste, nummer tre? Ja. Okay. Og hvad siger I andre? Ja. Pyr. Godt, for I har lige fravalgt Franklin D. Roosevelt, Winston L. Churchill, men til gengæld har I valgt, og Gud skal takke lov for det, ham her. Hitler. Ja, det er sjovt, men der er en pointe med det her, som er vigtig, og som jeg håber på, I kommer til at forstå på et tidspunkt. Verden er aldrig, som man forventer den.